her er vi så på vores mark i en Subaru, og det er min datter på 8 år, der ligger og kæber den af i en firehjulstrækker. Ja, verden er lav. Lige ud, skatterpige. Bare kør, lige ud. Yes, yes. Og så kører du til højre nu. Yes. Højre, højre, og så lige ud. Højre. Og så ned i hjørnet. Ja, kom så. Godt skatter. Godt skatter. Gør så. Og så til højre, højre igen. Op langs med hækken. Kom. Op langs med hækken. Højre, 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 højre. Yes. Wow. Og så giver du den bønnerne. Bønnerne. Sådan der. Firehjulstræk, fuld udskridning. Knald på. Sådan. Ikke noget med brems. Bare kør. Flere bønner. Flere bønner. Flere bønner. Jeg gider ikke. Okay. Du kører også udmærket. Du kører alligevel 60. 50. Det er fint. Og så tager du til højre her. Prøv at give den noget pedal, mens du kører til højre, så skrider den. Kom så. Pedal. Bare højre og pedal. Kom. Fuld pedal. Fuld? Ja. Så laver hun donuts. Yeah! Og så til venstre. Wow, fuld pedal. Ina laver donuts.